Hello, it's me again. Yeah, thank you for coming back. Yeah, I'm here. Yeah. Can I join? Oh no, okay. No. Vi kan selvfølgelig lukke ham inden her i det her tårn her, så kan han aldrig komme ud. Ja. Yeah. So... Oh. Oh, okay, you're mad. Oh, oh. Don't shoot. Why not? Cause I'm friendly. Yes, but we're clearly not friendly. What'd you say? Can you... Oh, sorry, oh! I'm friendly! I will leave, okay. I know you're mad. Hey dudes, så er jeg tilbage i Rust igen, og denne gang spiller jeg med Mimic, som I nok kender fra mine DayZ videoer. Det er ham, der altid dør eller spiser chips. Vi spiller på en norsk server, der er ret populær, og jeg tror måske det er fordi, at nordmændene er lidt sjove. De er i hvert fald mega friendly, som I nok også vil lægge mærke til. Der er ikke sket så vildt meget i Rust siden sidst. Den største ændring er nok, at ting nu har en condition, så når du for eksempel bruger din stone hatchet, så vil den til sidst gå i stykker. Du kan enten bygge en ny, eller du kan reparere den ved den nye repair bench. For hver gang du reparerer den, så vil den få en lavere max condition, så til sidst så vil den altså gå i stykker hele tiden. Vi er som udgangspunkt friendly, når vi spiller, men husk nu, at selv en naked dude med en sten lynhurtigt kan hive en shotgun frem og nakke dig. Derfor er vi nødt til hele tiden at være mistænksomme over for folk. Anyways, husk at subscribe, hvis du kan lide videoen, og like den endelig, hvis du vil se mere Rust. Håber I nyder videoen. Kom tilbage, Elg. Ej, nu har den fået 4 slags her. Jeg fik den med en øl. Whoop, jeg kommer tilbage til dit bål. Hello. Kom hjælp mig, eller? Hjælp mig? Er han efter dig, eller? Han har en ulv efter sig. Ja, jeg prøver at redde ham. Skal jeg nok den? Jeg redder dig. Nej. Hey man. What's your name, baby boy? Prøv lige at... Han er bandet ham med. Han er mega bandet. You're like totally naked. What? You're like naked, man. You're friendly? Of course. Nice. Ja, norsk, er du? Nej, vi er dansk. Ja, vi forstår cirka hva vi sier, ja. Ja. Vennene der har noe som norsk. Er dansk? Ja, vi forstår. Okay. Vi forstår bra. Ja, hva sa du? Se, vi forstår bra. Ja, han har tænkt sig at nakke os begge to om det. Skal vi nakke ham, eller? Åh, er det sådan nybegynder, eller? Eps. Vi er lige startet. Nej, vi mangler bare wood, så vi kan bygge noget. Okay. Ja, okay, jeg går nu. Ja. Ha det bra. Dere kan få dette her av meg. Jo, takk. Det er sånn med health pack shit. Ah, takk. Ha det. De er så venlige. Det er slukket. De er så venlige, de her nordmænd. Ja, de bliver så nemme at nakke. Hvad smed han? Jeg smed et eller andet med pack. Hello. You're friendly, man? Nej, jeg er som et federist nu.
You're friendly? Ja. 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 Jo. Vi er naked. Så er man altid friendly. Super friendly. Han har tænkt sig at nakke sammen der. Jeg kan ikke lige have en stor på mig, den der. Du er klar til at whip din gun for mig. Nej, den er wood og stone og sådan. Hvilket? You got some wood or stone, nigga. Nope. Skal vi nakke ham? Sure. Nej. Yes. Booyah. Sådan der. Nigger. Niggers. Don't call me nigger, nigger. Oh, but he was a noob too, so he tried to kill you. Yeah, this guy tried to kill us right now. And nu bliver det altså. And that was a guy who took my shotgun a while ago. I'm sorry, man. Han mener, det er hans shotgun. I think I'll just hang on to this shotgun. You can have the next one. Okay. Sure. Så han kunne bøffe min shotgun. Nice try. Lad os komme væk herfra, man. Okay, place shelter. Nå, laver du også et, eller hvad siger du? Nej, jeg har lavet døren. Jeg venter bare på, at du løser den. Ja, vil du lyse lidt? Ja. Sæt det så langt ud siden, du kan, tænker jeg, hvis vi skulle... Ej, det er for lille at bygge på det her, ikke? Jeg kan godt bygge et shelter, men... Ja, ja, men hvor langt kan du bygge op ad siderne? Ja, ikke ret meget. Så det er ikke her, vi vil bygge et hus, eller? Nu sidder den der, bum. Det er så langt ud siden, den kan komme. Get in, dude. Cozy. Koden er... Kan man lave noget, der er større end... en større i toppen end i bunden? Altså... Hvis du forstår... Nej, du skal have foundations ned i bunden til at sætte pillars op. Ja, og man skal have 4 pillars for at bygge en... Ja. Ja. Noget. Roger. Roger, Borger. Totally. Hvor fanden er de der planks? Wood planks, nice. Lad være med at lave alt det, du kan. Det er ret rart lige at have lidt wood, så du kan bygge en stone hatch eller sådan noget. Ja. Så det skulle være. Og 20 wood. Og 20 wood. Og 20 wood. Pjørn, yeah, dammit. Fik du aggro for den? Nej. Nej. Der hvor jeg vil lave den, det er godt nok der, hvor der er det der mega tårn derovre. Men det ser også forladt ud, gerne. Har du fået lavet en bedre økse? Jeg har sådan en pickaxe nu. Det var også noget, han havde ham der, vi nakkede. Du har lootet deres. Ej, du har lootet aldrig god. Jeg lootet alt. Took it all. Ja. I took it all. Og der er noget wood hernede også. I need it. Need for my base. Åh, der er sådan nogle lootbjørne dernede. Dem skal vi også ned til. Så har jeg en funase. Så laver jeg bare noget. Bare kom herop og stille den sammen, så kan vi komme i gang med at lave the shit. Yes, fedt. Ikke sådan i altså meningen, det her, de fire her, det bliver vores rum sådan. Ja. Hvis du forstår. Jeps, jeg har også lavet en workbench. Nice. Kan man flytte den efter, man har sat den? Nej. Jeg skal bare sætte den op af siden. Herude af. Ja. Det er vel fint. Ja, så er den der furnace. Og en furnace, yes. Og der er også bygget et temmelig højt tårn der. Ja, der er gang ind her. Alright. Så bare, du kan eventuelt give mig alt hvad du har af wood. Så kan jeg begynde at bygge her, mens du går ud og henter mere. Yep. Lidt more.
Wood. Jeg lægger lige ind i furnacen der. Bare smid det her på... Nå, skal jeg smide det. Det er lige så fint. Det er ikke bugget ligesom DC. Nej, det er det. Bare forsvinder ved den blå luft. Der er wood der. Need more. That's all I got. Har du ikke mere? Nej. No more. Er du sikker? Ja. Nå, der kommer en, Hallo. Hey guys. Hallo. Friendly. Ja, vi er friendly. Super friendly. God. We are. You guys from Norway? Yes. Yeah. I hope I get smashed. We just got on this server. It seems pretty nice. Yes, it is. Lots of resources are on there. Yeah. But be careful down in the town for a couple of guys that are hunting like hell. Oh, it's not you guys. No, it's not us. Okay, great. Oh. Det var vådeskud, tror jeg. Later, guys. Okay, vi skal nok ikke messe med dem endnu. Nej. Men senere. Han skriver i chat. Nu lukker vi ham ind. Ja. Der var du meget ude. Nej, du lukker meget ude. Jamen. Hey, man. Nu løber han ud og tager en shotgun frem. Ja. Er du safe, eller? Hello. Ja. Men mindre han hiver en shotgun frem. Ja. Hey. Nå. Han bevæger sig han er meget forsigtig, ham der. Godt, nu kommer der en anden løvende med en sten. Vi skal bare lige have den her woodpart så tilbage. Famous last words. Nå. Og jeg er nødt til at sige, at min shotgun den er altså fully loaded nu med laser sight og lommelygte, lyddæmper og ACOG. Fully loaded shotgun. ACOG. Det kommer ikke til at bruge overhovedet. Det var på, da jeg fandt den. Oh, der. Ja. Der var noget lys dernede. Nå, det var basen. Ja. Ja, siger du nu. I hear noises. Det er mig, Hello? Hello. Oh. Jeg har lagt 9 mm til dig herovre i den her år, hvis du skal bruge. Nej, lige den morgen. Jeg har akku. Shoot it. Hvordan fanden kom den fra? Nej, Nisse. Dammit. Paper. Du er så hurtig på tasterne der. Yes. Jeg laver lige nogle flere piper. Ja. Nå, så kan jeg lave leaps og sights og storage box og... Alt det, vi skal bruge, snakker du. Ja. Der står en naked guy her. Ja. Ham med den hvide bluse skal vi lige være ops på. Der er to naked guys her. Hello, Mr. Naked Guy. Hello. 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 Mega friendly alle de her nordmænd. Hello. Hello. Hey, man. You need something? Maybe some food, if you have some. Yeah, 2 seconds. Jeg giver mig lidt food. Jesus. Du venner med din føl. Give food og sparkly stuff. There you go, man. Give noget sparkly. Thank you. Thank you. Yeah, have a nice day. You too. Skal vi nakke ham nu? Nej, vi skal ikke. Du er så mega bandit, mand.
de der metalkasser og sådan noget, som er helt klart de bedste steder at loot. Ja. Har du været på røde kasser er de bedste. Røde kasser er de bedste. Ja, altså ikke at... Ja, skud. Oh. Det dør vi af den her. Ja. Så er han i hvert fald nede. Fedt. Mm. Med min pistol. Nice. Jeg tager, han havde M4, han, ikke? Jo. Jeg tager den altså bare, så løber jeg bare. Ja. Jo, så jeg tror ikke, han var alene. Vi skal bare have, vi skal... Åh, oh, de kommer løbe nu. Nå. Ja, det er nu. Jamen. Måske. De var tre andre. Han var bare nøgen, ham der, der skød dig. Mm. Så jeg kunne tage ham med to skud. Ja, nøgen er overkroppet i hvert fald, ja. Jeg tog ham, han stod og lootede dig, så fik jeg lige et headshot ind på ham, og så et hurtigt skud med, så var han død. Yes. Og så pind og loot hans MP5. Så bare afsted nu. Så løber jeg lige ind i tre andre, der stod. Ja. Åbnede de op. Men det er videre noget væk. Jeg løb sådan en stor hugen om den. Jeg kan godt se dig deroppe på bakken. Research MP5. You can now craft MP5. Nice. Nice, nice, nice. Jeg tager højre side, du tager venstre side. Yes. Der er en player herovre. Han havde lidt loot, jeg lige tager her. Lidt, lidt. Godt kill. Ja, det føles, det virker måske lidt fejt bare at skyde sådan en naked dude, der kommer løbende. Men omvendt, han kan have taget alt det loot, vi skal på vejen for at finde. Ja, i den sidste bygning på din side. Yes. Der er en ved mig nu her. Okay. Jeg er inde i det der 2-etages hus. Okay, jeg er inde i det med tønder. Kommer du der? Han har shotgun. Skutter. Nå, er det dig, der fik ham? Jeg er ved dig nu, jeg er ved dig nu. Ja. Nå. Der er skud. Godt, hvis fejre.